Velkommen til Snehvidevej nummer 5 her i Brønderslev. Her får I en kæmpe stor villa med plads til hele familien. Sælger har i nyere tid, faktisk i 19, skiftet tag og fået hardiplankudhæng. Så vedligeholdelsen, den er minimal på den her ejendom. Kom med indenfor. Stueplan, der byder på det her store alrum med gulvvarme. Vi har en rigtig god stue med plads til hele familien. Køkken, bryggers, gæstetoilet, et renoveret badeværelse fra 2013, og så tre rigtig gode værelser, og ikke mindst direkte udgang til en rigtig flot terrasse. Det unikke ved det her hus, det er underetagen. Lige nu der står vi i den del, der er godkendt til beboelse. Vi har en opholdsstue, der er eget soveværelse, og så er der direkte udgang til terrassen, så det er den oplagte teenageafdeling. Ellers så byder underetagen på to disponible rum, et bryggers, hvor der er direkte udgang, og virtualrum og et lille hobbyrum. Så søger I en stor, rummelig villa med plads til hele familien på en god beliggenhed i Brønderslev, så er Snehvidevej 5 helt sikkert noget færre.